Det er svært at få gode idéer. Innovative mennesker er en mangelvare nu om dagen. Det er en menneskeart, der nærmest er ved at uddø. Men vi har besluttet os for at gøre et forsøg på at finde et af disse sjældne kreaturer. Goddag og velkommen til Idéspejlet. Jeg er jeres vært, Adam Ravn, og det her er vores jubilæumsafsnit nummer 100. I denne uge er vi i mangel på bedre idéer taget til byen, der altid sover, Stege på Møn. Har du nogen gode idéer? Nej. Ja, det har masser. Men jeg kan ikke sådan lige komme på dem nu. Som I kan se, er det ikke en nem opgave, vi har stillet os selv, men vi har fundet en lokal ekspert i at få gode idéer. Altså, hvornår en idé er god, det ved man bare. Det kan man mærke. Nu stiller vi om til vores idéløse reporter, Yrsa Brodersen, som vi har sendt på gaden i Stege. Tusind tak, Yrsa. Altid et berigende indslag. Tak til Vidar Thygesen, og tak til jer, seerne. Og husk, at hvis I sidder hjemme i stuen og har en rigtig god idé, må I meget gerne sende den til os, for vi har ikke nogen. Mit navn er Adam Ravn. Vi ses i næste uge til endnu et afsnit af Idéspejlet.